Hello YouTube, this will be my very first attempt to make a YouTube video, and I was inspired by this crazy Brit on Wessex Blades and Bushcraft. Great site, great channel, check it out. Well, it's supposed to be about knives. Well, it's not. I was outside all day with my kids and we did a bit of bushcrafting. We did use a knife, so I hope I'm in the contest still. Anywho, this will be my first attempt at a YouTube video, so I'm trying out all these buttons and bits and bobs that I have to put together. This thing works, so I'll give it a go, and please let me know if it's shite, or if you have any ideas how to make it better. Maybe there'll be a video number 2 later on that.
med en kniv i stedet for. Så får man øks. Så jeg lægger den ovenpå lige i midten. Og så tager jeg en anden pind. Se det? Så slækker den igennem. Det skal man selvfølgelig ikke gøre med den allerfineste kniv, man har. Nej. Men sådan en håndværkerkniv kan man godt. Den kan godt tåle nogle tæsk. Og se. Så herinde i. Der er træet dejligt tørt inde i. Ja. Det er slet ikke vådt. They wanted to know where to find dry wood. It's inside. Det er til dem, der ikke forstår dansk. Ja. Den er det masser af flot, var. Ja. Du kan gerne vise, at du har den på. Du synes, den skal med på kamera. Nej, ikke helt for, så kan de ikke se, at den skal komme herhen. Skal jeg give den på? Ja, det kan jeg ikke se. Sådan. Bare blive herhen. Hvis du kommer helt ind i linsen, så kan du ikke se en skidt. Den er fin skat. We've been doing some paracord while it was raining. Nå ja, det er enkelt. Jeg sagde, at vi har lavet en paracord. Dejligt tørt inde i. Så skal vi have lavet det. Så skal vi have lavet det, der hedder... hvad er det egentlig? På engelsk hedder det feather sticks. Vi skal bruge det til at tænde op med. Ja, så er det jo godt for det. Så du får dine fingre ikke foran kniven plads. Se den er så fin og lille. Den laver jeg. Den flosser jeg sådan op. Det er sådan helt vildt nem at antænde. Så vil vi bruge den til at tænde op med. Ja. Sådan lidt et spil. Det lugter af skov. Ja. Dejligt duft af skovbund over det hele. Anden tændt. Kameraet, ja. Jeg skulle godt lige vise, hvad det var for en dimmer, jeg kunne bruge til det. Nu se, om vi kan få liv i det. Pas på den handske. Nej, skal jeg ikke have. Du skal passe på kameraet. Ej, det var lige før du gjorde det, far. Er det varmt? Så der. Er det det?